Kæmpe hånd. Ja, kan man lokke lidt? Lokke lidt. Tusind tak for det. I øjeblikket en kæmpe hånd. Har prøvet at spille nu. Er det svært at spille på sådan der? Det er jo rigtig meget at gøre med det her harmonika lige nu. Så er du i gang med at øve rigtig meget. Tak skal du have. Godt.